Hey, velkommen til min video. Jeg står lige og spiser et stykke slik. Det var dumt. Jeg starter lige med at sige reklame, fordi den her video indeholder noget reklame, og det skal man jo sige. Det første, der skal ske lige nu, det er, at jeg skal have noget tøj på. Det tøj, jeg tager på nu, det er seriøst så mega, mega flot, og jeg glæder mig så meget til, at I skal se det. Og det er totalt ud af Signes comfort zone. I hvert fald gamle Signe, nye Signe, og begyndt at have flere farver på. Ah! Altså, se lige. Og så er der den her. Oh, fuck, hvor er det flot. Okay, det er latterligt krøllet lige nu. Det er så ikke så flot. Da jeg så det her i pink, så var jeg bare sådan, det skal jeg have. Sættet, det er fra Naked. Og jeg har altså også en rabatkode ind til Naked, der hedder KRAV20. Og den giver 20% på hele Naked hjemmeside en uge fra i dag. Jeg skal selvfølgelig også nok link til alt ned i beskrivelsesboksen, så I kan komme ind og få fat på det. Men jeg tænkte bare, det var helt perfekt at tage sådan et pink outfit på i dag. Fordi den her video, det er sådan en mig, der gør mig lidt klar til sommer. Nu har vi jo ikke forår mere. Det hedder det vel ikke. Har vi ikke sådan noget sommer? Jeg skal have fikset nogle ting i min lejlighed. I skal se det lige om lidt. Og så ryddet lidt ud af min garderobe og sådan noget. Jeg elsker selv at se sådan nogle ting, så jeg håber også, at I synes, det er hyggeligt. Og så skal jeg selvfølgelig også have en masse nye farvede ting ind i min garderobe. Jeg kom hjem fra Jylland i går, og der er så sådan her ud i min stue. Jeg har holdt fødselsdag hjemme hos min mor, og her er alle mine fødselsdagsgaver. Det skal jeg blandt andet have fikset. Og så er der også sprunget en bombe herinde, som jeg skal have fikset. Men jeg tænker bare, at jeg bliver nødt til at starte fra en ende af, fordi ellers så går det galt for mig. Det ved jeg bare. Jeg starter her i køkkenet, hvor jeg prøver at få den her ting ud, fordi jeg får næsten ikke noget vand ud af min vandhane. Så jeg skal se, om jeg kan få den afkalket. Altså overvej lige en handywoman. Ah. Fuck. Oh, nej. Det er dårligt, det her. Jeg har lige flækket den. Jeg skal lige se, om jeg har noget andet værktøj, der er bedre. Ikke rigtigt. Måske den. Okay, jeg bliver nødt til at gøre det på en anden måde. Okay, jeg prøver lige at være kreativ og gøre noget andet nu, hvor jeg ikke kan få den der dut ud, hvilket irriterer mig meget. Jeg ved ikke, om det her er det rigtige at bruge. Der står, at det fjerner kalk og snavs. Det hælder jeg lige ned i en pose. Og så skal jeg have den her til at sidde sådan her. Så får du lov til at sidde sådan der i stedet for. Det er som sagt mange af mine sådan, fødselsdagsgaver, der ligger her, så dem kan I lige få lov at se, tænker jeg. Jeg havde lavet sådan en ønskesky, hvor jeg har sat en masse ønsker ind, og jeg har seriøst fået hvert et eneste ønske opfyldt, bortset fra et ønske. Og det var et, jeg havde fortrudt, jeg havde sat derind, men jeg kunne ikke fjerne det igen, hvis der var nogen, der havde købt det. Så det var helt perfekt. Jeg har fået en masse Royal Copenhagen. 3 store flade, 2 store dybe. 3 små flade og 4 små dybe. Og jeg skal lige finde ud af, fordi nogle af dem skal altså byttes. Så har jeg fået sådan nogle elektriske stearinlys. Jeg har faktisk et stående her bag ved kameraet. Ups, sådan nogle her. Og så noget, jeg også er ret excited omkring, er, at jeg har fået salt og pebersæt. Så har jeg ønsket mig noget anderledes. Jeg har ønsket mig en boremaskine. Fordi det kunne jeg godt nogle gange bruge her i min lejlighed. Så den her. Den kan både skrue skruer i, bore huller og sådan noget, der hedder slagbord. Fucking nice at have. Jeg er faktisk ret handy. Og så det har jeg også fået sådan nogle, altså I ved, bord og sådan noget, man skal bruge. Det var de ting, jeg havde ønsket mig, så har jeg også fået lidt ekstra. Jeg har fået nogle håndklæder. Nogle Georg Jensen håndklæder, det er også dem, jeg har i forvejen. Så har jeg fået sådan en vandkaraffel og 6 af sådan nogle glas her. Man skulle tro, jeg var flyttet hjemmefra for første gang. Så var der også lige lidt te og en drikkedunk. Og seriøst, alle dem, der gav mig fødselsdagsgaver, de havde virkelig også bare været sådan, hvad fuck skal vi give dig, Signe? Du mangler ingenting, og jeg er sådan, nej, jeg mangler vitterligt ikke noget. Så jeg er faktisk glad for de her ting, jeg fik. Yay! Jeg havde også fået nogle andre fødselsdagsgaver, men det kan I se i min fødselsdagsvlog. Rydder jeg lige det her op. Så! Jeg har lige sådan pakket alle tallerkener ud. I kan se, Og alt det her, det skal faktisk byttes, fordi at jeg kun vil have sådan 6 af hver indtil videre. Så jeg skal have fundet en anden slags skål, jeg skal have det byttet til. Nu synes jeg, at der ser okay ud her i stuen. Jeg mangler selvfølgelig lige at gå ud med skraldet, men det gør jeg lige, når jeg har ryddet alt op. Så nu skal vi ind i soveværelset. Og det, der jo skete før, da jeg ryddede op, det var jo, at jeg i virkeligheden rykkede meget af mit rod ind i soveværelset. Herindfra ind i soveværelset. Pisse nemt. Nu ligger det bare her. Thank you.
Jeg har fået ryddet alt op nu. Jeg står lige sådan og gemmer mig, fordi jeg har lagt noget på sengen, som I lige skal se. Jeg er jo begyndt at gå meget mere i farver, så jeg har bestilt en masse sommertøj hjem, og det skal I se nu. Jeg er jo faktisk ikke helt lige så farveforskrækket mere, som jeg har været. Men det betyder jo så også, at meget af min garderobe er sort eller beige. Og nu har jeg bestilt noget farvetøj fra Naked. Jeg har jo som sagt den der rabatkode på 20%, som jeg bestemt synes, I skal benytte jer af. Jeg har bestilt den her pinke taske, sådan så at den kan matche med mit pinke outfit. Jeg har nemlig efterhånden ret mange pinke ting i min garderobe, så jeg var sådan, I need this. Så har jeg bestilt et par helt lyse jeans. Det fandt jeg ud af, at jeg faktisk ikke havde. Jeg har bestilt dem i den model, som jeg bare elsker. Den har jeg seriøst i alle farver nu. Og det er bare oplagt med et par lyse jeans, så er det seriøst meget nemmere at få farver ind i min garderobe, fordi så kan jeg tage et farvet overdel på. Og til den har jeg faktisk bestilt to overdele. En er den her grønne bandeau-top. Den var meget grøn. Jeg er også lidt spændt på at få den på. Enten det, og ellers har jeg bestilt sådan en stor oversized t-shirt her. Den har jeg nemlig i forvejen i lilla, som jeg har været mega glad for, så jeg tænkte sådan, okay, jeg vil gerne lige have den i en anden farve også. Grå er selvfølgelig ikke en farve, vil jeg sige. Det er stadig cute. Så har jeg også bestilt sådan et par hvide suit-agtige pants, fordi at jeg har hele tiden hvide jeans på. Jeg elsker det, så i stedet for at kun at have jeans på, tænker jeg, at det kunne være fedt med nogen, der også er sådan lidt bløde i det. Der er også en matchende blazer til, hvis man vil have det på. Til den bluse har jeg to valgmuligheder. Den ene, det er den her lilla bluse, som er langærmet med åben ryg. Og så er der sådan en binde-detalje på ryggen. Og jeg synes seriøst, den her bluse, den var så cute, at jeg faktisk også har bestilt den i sort. Bare lige fordi, at vi skal jo ikke gå helt væk fra den scene. Hun er. Er det ikke rigtigt? Ej, altså, oh my god, hvor cute er det ikke lige? Ej, jeg elsker så efter den her trøje. Fuck, hvor er jeg glad for, at jeg har bestilt den i to farver. Så har jeg bestilt et par grønne sådan suitbukser. De er sådan en lysegrøn farve. Og jeg synes, de var så mega, mega, mega flotte. Og til dem, der vil jeg altid bruge en hvid overdel, tror jeg. Indtil jeg bliver mere komfortabel med, altså mix farver. Altså, vi skal lige tage et step ad gangen. Men der har jeg bestilt den her sådan cremehvide trøje. Der har sådan nogle knap detaljer hele vejen ned, og det synes jeg var ret flot. Men hvis man nu skal dresses ekstra op, så har jeg også valgt en matchende blazer, og den her blazer føler jeg også kunne være røvfed udenover de blå jeans, som jeg havde på i starten. Altså sådan, det er jo ikke fordi, jeg skal bruge de her to ting sammen. Jeg følte bare, at det var en mega genial måde at få noget farve ind med at tage en grøn blazer. Jeg vil bare lige sige, at jeg synes, at det her det er røvfedt, fordi det er grønt og grønt. Altså sådan, love it. Det allersidste sæt, jeg skal vise jer, det er det her nederdel, som jeg havde købt til min fødselsdag. Jeg har fået sindssygt mange spørgsmål på min fødselsdagsoutfit, fordi at det var ret flot, synes jeg i hvert fald selv. Så det her, det er nederdelen. Desværre så er den top, som jeg havde på, den var faktisk også fra Naked, men den har været udsolgt i så lang tid. Jeg var bare lige heldig, at den kom tilbage i min størrelse. Så den bestilte jeg sådan få dage før min fødselsdag. Og de sko, som jeg havde på, var altså også fra Naked, som jeg havde købt derinde. Det er bare sådan en sort stilet, og det kunne lige vinde, det var, at hælen den ikke var særlig høj. Så jeg kunne rent faktisk godt holde ud og have de her stiletter på hele dagen. Og så snor den så rundt om benet. Mens vi gav meget lidt til opladning, der skete to ting. Den ene, det var, at mens jeg står og filmer et lille haul til min Instagram. Psst, gå ind og følg. Så går der en røgalarm i gang her i bygningen, og jeg var bare sådan, ah, fordi, altså har I ikke hørt om det der i Vandløse, der var sådan hele bygningen, der brændte ned. Og jeg lever bare sådan en gammel lortebygning, så jeg var bare sådan, fuck, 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 jeg skal ud nu. Men der skete ikke noget. Og det andet, det var, at jeg modtog et opkald. Sådan et mega spændende opkald. Det er egentlig fuldstændig irrelevant, men jeg tror bare, det er fordi, at jeg føler, at mit liv er så pisse kedeligt for tiden. Så var jeg bare sådan, en spændende samtale, jeg rent faktisk kan have, i stedet for, at jeg bare ligger herhjemme. Nu skal jeg lige have ryddet lidt ud i mit tøj, så der er plads til noget nyt til the summer wardrobe, jeg har bestilt hjem. Mit problem det er, at jeg altid køber flere og flere og flere og bøjler. Det skal jeg ikke. Nu skal jeg rydde noget af det her ud, sådan så der er plads på de her bøjler. Jeg synes bare altid, det er så svært at rydde ud i tøj. Altså hvad hvis jeg har lyst til at bruge det om 2 måneder, og jeg har smidt det ud? Okay, den her, den er simpelthen oldgammel. Nu vil jeg den. En bøjle! Den her, den har jeg heller ikke brugt i lang tid. Kan I se det sorte ting, jeg skiller mig af med? Whee! Gem, gem, gem. Den her, den har jeg heller ikke brugt i 1500 år. Væk. Heller ikke den. Altså overvej 4 sorte ting. Bruger heller ikke. Nu er røgalarmen i gang igen. Kan I høre det? Okay, jeg fik alligevel sorteret 12 bøjler. Woo! Der er fandme presset derovre. Så kan jeg hænge mit nye tøj op. Altså, jeg vil bare lige sige, det er ikke lang tid siden, at der var helt sort, hvidt og beige her.
Nu har jeg altså fået en lille afdeling, der også er farvet. Kan I se den? Den vokser. Og til alle jer, der altid spørger, hvor mit skab er fra, så er det fra IKEA, og det er sådan et skab, man selv kan designe, hvordan det skal se ud indeni. Nu er jeg lige rykket over den her afdeling, og det synes jeg er lidt svært. Gud, hvor har jeg bare mange kjoler, jeg sådan glemt eksisteret. Den her, den bruger jeg jo ikke. Se, sort, kan I se det? Den her, den er 100 år gammel, den bruger jeg heller ikke. Væk. Nogle gange, så er jeg seriøst dummere end lort. Jeg går og leder efter, I ved, den her bluse, jeg viste jer i sort, og jeg var bare sådan, hvad, det giver ikke nogen mening, har jeg lagt den over i bunken med tøj, jeg ikke vil have mere, hvor fuck er den henne? Jeg har den på! Altså, se min ryg! Jeg har den vitterligt på. Wow. Lige om lidt, der skal jeg i gang med noget, som jeg sådan, jeg egentlig virkelig ikke gider, men samtidig har glædet mig lidt til. Kender jeg sådan noget? Altså sådan, jeg er ret sikker på, at det kommer til at sutte røv, når jeg først går i gang. Jeg har lige skiftet tøj igen. Kan man lige tænke om min vandhane herude, den har jeg sgu da glemt. Okay, det virker faktisk til den der fucking røgalarm. Jeg prøver bare at snakke alligevel, den er hele tiden i gang. Det virker til, at det har hjulpet på min vandhane. Dog er jeg kommet til at flække den, men jeg tror ikke, altså det har ikke noget at sige, tror jeg. Jeg er lige sådan lidt småsulten, og så jeg, at Tine Maria, hun havde lavet en snack en dag, som hun elsker, og det skal jeg prøve. Jeg har nemlig sådan en halv, hvad fuck hedder sådan en her nu, er det en squash? Jeg har sådan en her til overs fra noget mad, jeg lavede, og det putter hun på panden, så det skal jeg lige prøve. Jeg håber, jeg fandme det godt, Tine. Ah, det er herren. Wow, hvor spiste jeg grimt lige der. Det smager faktisk meget lækkert. Jeg tror lige, jeg prøver at putte nogle andre krydderier på. Jeg har lige nogle på panden lige nu. Og lidt mere salt, så er det faktisk ret frøderen. Så det er bare squash? Nej, jo. Nej. Ja, det her en squash eller en aubergine. Jeg ved ikke. Olie, salt og peber. Jeg har jo lidt sådan en dag, hvor jeg har lidt gjort klar til sommer, fået noget nyt tøj ind, nyt tøj ud, og lige ryddet lidt op og sådan noget. Og så har jeg jo tænkt, at jeg skulle vaske mine vinduer. Det lyder fucking nederen. Og jeg aner ikke, hvordan jeg skal gøre, og så sådan, hvordan jeg skal bære mig ad med det. Jeg vil gerne vaske dem på ydersiden. Det kan jeg jo ikke. Når jeg åbner her, så er det jo beskidt. Altså hvad? Det forstår jeg ikke. Jeg kan jo ikke komme der. Det kommer jo aldrig til at ske. Skal jeg seriøst bestille en vinduespuds, så det gider jeg ikke. Nej, det kan jeg ikke. Okay, det er simpelthen for pinligt, det her. Jeg går lige ud i min gård i stedet for at prøve. Se, hvor kæft er jeg god. Så har jeg set, at vinduespudser gør sådan her. Ej, det blev ikke så godt. Ja tak. Fuck, hvor er jeg god. Fuck, hvor er jeg god. Nu gider jeg ikke mere forårs sommerrengøring for i dag, eller hvad fanden hedder det. Så nu tager jeg hjem til min veninde, der lige er flyttet til København igen. Jeg skal bare lige have alt mit skrald med ud. Åh, der blæser. Jeg har et problem med de her bukser. Det er, når man cykler. Jeg var så bange for, at de hang fast med hjul, og lige pludselig skete der noget. Denne her dims faldt af, og jeg vidste ikke, hvad det var, indtil jeg skulle låse min cykel. Det er den, der jeg låser med, der er faldet af simpelthen. Hvorfor gør du det? Hvorfor sidder det? Jeg har lige sagt til Emma, at jeg blogger i dag, så hun sådan, hvad? Altså, hvad betyder det? Nej, men jeg mener bare, er det til noget bestemt? Er det mit formål? Altså, hvad skal du bruge det til? Er det bare en videodagbog, eller er det til en YouTube-video? Er der en kampagne? Hvorfor var det så mærkeligt? Fordi du var sådan, blogger, hvad er det? Jeg ved godt, hvad en blog er, okay? Jeg skal bare lige tænke mig om. Ja, det er bare, fordi jeg har blogget min dag i dag. Nå, som I kan se, jeg er kommet hjem til Emma nu, og hun skulle hjælpe mig med at tage et Instagram-billede. Og seriøst, hun er flyttet ind i den mest instavenlige lejlighed nogensinde. Så det går klaret. Altså, jeg har da ikke ved det, så Emma, hun er sådan en af mine allerældste veninder. Hun er fra Toflund i Sønderland, hvor jeg også er. Så det er ret grinerende, at hun er flyttet tæt på mig. Mit ansigt matcher seriøst mit tøj lige nu. Jeg har taget den der blodmaske på, så Emma og jeg, vi gik en tur på en time, og jeg hader jo at gå. Jeg slutter min video her. Husk nu, at hvis I kunne tænke jer noget af det tøj, som jeg har vist i den her video, så er der linket til det hele i beskrivelsesboksen. Og I kan spare 20% ind på Naked hjemmeside med min rabatkode, der hedder KRAV20. Jeg håber sådan så meget, at det var hyggeligt at se med. Og så tænker jeg bare, at vi ses i min næste video. Okay.